Nu per erat medicus nunc est vis pillo diabolus, quat vis pillo fecit, fecerat et medicus. For nylig var han læge, nu er diabolus bedemand. Hvad han gør som bedemand, gjorde han også som læge. I den første linje er der to hovedsætninger. Verbal i første hovedsætning er erat, subjektet er diabolus, medicus er subjektsprædikat. Nuper er adverbial. I anden hovedsætning er est verbal, diabolus er igen subjekt, og vispillo eller vespillo er subjektsprædikat. Nunc er adverbial. I linje nummer 2 er der to sætninger, en hovedsætning og en ledsætning. Hovedsætningen er fecerat et medicus, og ledsætningen er quod vis billo facit, som er ledsætninger, det er faktisk glemt at skrive, som er objekt for fecerat. Det kan måske hjælpe lidt at sætte et enkelt ord ind. It quod vis billo facit, altså det, som bedemanden gør, havde lægen også gjort. Quod vis billo facit, ledsætning er altså en relativ ledsætning. I hovedsætning er fecerat verbal, subjektet er medicus. Et må her nærmest forstås som et adverbial, gjorde lægen også, eller havde lægen også gjort. Facit er verbal i ledsætningen, vis billo er subjekt, og quod er objekt. Og hele relativsætningen er altså objekt for fecerat i hovedsætningen. Lidt om verberne. I første linje har vi est og erat, som er henholdsvis præsens og imperfektum af det samme verbum, nemlig sum. Est er tredje person singularis, præsens indikativ aktiv, mens erat er tredje person singularis imperfektum indikativ aktiv af det samme verbum sum. Udtiderne er sum, fui, esse. Og i linje 2 har vi facit og fecerat, som er henholdsvis præsens og pluskvamperfektum af det samme verbum facio. Facit er tredje person singularis, præsens indikativ aktiv, mens fecerat er tredje person singularis pluskvamperfektum indikativ aktiv af verbet facio, som bøjes facio, feci, factum, facere. Quod er det relative pronomen, som vi oversætter med som eller der. Qui, quae, quod, det er det relative pronomen i akkusativ neutrum.